Velkommen til FC København allerede nu, Mikkel Kaufmann. Sådan en uge går hurtigt efter, at vi først troede, at du skulle starte til sommer, så blev det pludselig i dag. Ja, det har sgu gået stærkt. Jeg har gået og tænkt her, da vi stod afsted på træningslejret, og nu var det nok sikkert, at jeg skulle spille det næste halvår i OB. Og så da vi kom ned i går, så fik jeg en lidt anden melding, så det var lidt vildt. I har været i Malaga, så der har ikke været så lang tur herover. Det har været måske meget godt, det ikke var på den anden side af jordkloden. Ja, det var fint. Der var lige en 4,5 time i bil, så kunne jeg lige få en god lur og lige sidde og slappe lidt af, så det var ganske stille og roligt. Har du noget at gøre dig nogle tanker om, hvad der nu skal ske her de næste par dage? Nej, ikke andet. Jeg lige skal møde de andre og lige se tingene lidt. De har jo været hernede i nogle dage og kender det lidt, så det bliver super lækkert. Ståle, vi har valgt at udnytte optionen på at hente Mikkel Kaufmann allerede nu og ikke til sommer. Hvad ligger til grund for det? Vi har jo hele tiden hatt de tankene, men nå har vi jo vært sammen i 14 dager. Vi vet hvilken tilstand Døy er i, som er jo ok tilstand, men fortsatt skal bygges opp. Vi vet når Jonas cirka kommer tilbake med enda sikrere. Det er fortsatt en stund til. Og skulle vi så være så dyktige og slå Celtic ut for eksempel, så kommer vi i en situasjon hvor vi utmerker godt kan trenge en ekstra forvard. Så kan du si at det positive med det er at han lærer vår måte å tenke på. Han får vår treningsfilosofi under huden, og sannsynligvis så får han nok kampminutter til at han er enda lenger fremme da neste sesong starter, og at han får en stille og rolig inngang nå, hvor han kan hjelpe oss på banen, men samtidig får det nemmere i takt med at han utvikler seg hos oss. Så er det alltid spørsmålet, vil han fått mer spilletid i ÅB? Hva ville ÅB gjort med han? Han spilte venstre kant for Aalborg mot IFK. Ville ÅB brukt han så mye som altså, det er mange spørsmålstegn der også, så på begge sider, men vi har hele tiden hatt en fin dialog med ÅB om det her, og alle visste forutsetningene da vi lagde kontrakten, så det har ikke vært noe stor dramatikk. Mikkel har blitt, det er nok litt. Altså, du blir jo alltid litt tatt på senga, men han har jo hele tiden visst at det her hadde vært en mulighet, ellers hadde jo aldri den klausulen vært inne. Sånn er det. Og så er vi jo i en situasjon totalt da, hvor vi skal ha god treningskvalitet og det hele. Og så kender du blant annet Alexander Hjelmhoff fra vår U19-trupp der er med hernede. Hvor kender hinanden fra? Vi har været afsted med noget landser sammen med 3-4 gange, tror jeg, så vi har det rigtig fint sammen, så det er dejligt lige at have en, man har set et par gange for. Vi glæder os til at se dig i aktion her den kommende tid, måske allerede her i løbet af træningslejrene. Ja, det kunne være helt kanon, hvis der kunne være lidt spilletid her. Nu ved jeg ikke, hvad planen er hernede, men jeg tror, det bliver super godt. Og så har du fået nummer 29, det er jo et nummer, der forpligter i FCK-historien efter Robert Skov, men det er vel ikke derfor, du har valgt det? Ej, jeg tænkte, det var gået meget godt i 29'erne i OB, så tænker jeg, at vi fortsætter med her i FCK. Endnu en gang velkommen, og held og lykke i FC København. Mange tak for det.